Hej, så vi står i dag foran Rigshospitalet, for vi skal ind og interviewe professor Anja Pindborg fra Fertilitetsklinikken. Vi skal ind og kigge på en sædprøve, og derefter skal vi give vores interview. Målet med dette besøg på Rigshospitalet er at få et bedre indblik i vores problemstilling. Kom med. Omkring det er ligesom, det er ikke alvorligt, når det er reproduktionssygdomme. Hver 8. barn i Danmark bliver i dag født gennem fertilitetsbehandling. Det er jo et vanvittigt højt tal. Kom med. Her med Anja Pindborg. Tusind tak, Anja, fordi du var med i dag. Tak fordi vi interviewede mig. Anja, du er professor på Rigshospitalet for assisteret reproduktion, og i de sidste par år har du været en masse i medierne i takt med, at der er blevet sat fokus på fertilitetsproblemer. Kan du fortælle os lidt om, hvad det er, du helt præcis arbejder med? Ja, altså det vi arbejder med, det er jo kvinder og mænd, der ikke kan få børn, som bliver henvist fra deres egen læge, og så laver vi undersøgelser på dem for at finde ud af, hvad det er, de fejler, og så kan vi lave forskellige typer fertilitetsbehandling. Den mest simple form, det er det, der hedder inseminationsbehandling, hvor vi bare oprenser noget sæd og passer det med kvindens ægløsning, og så timer vi, hvornår vi inseminerer kvinden. Den lidt mere specielle form, som er den, der er mest omtalt, det er det her med assisteret befrugtning, hvor vi har æggene ude af kvindekroppen. Så der stimulerer vi kvinden med hormoner, så hun laver mere end et æg, og så tager vi æggene ud, og så kan man enten bare hælde 100.000 sædceller ned til dem, det der kaldes almindelig IVF, eller man kan tage en sædcelle og putte direkte ind i hvert af æggene, det der kaldes mikroinsemination eller ICSI. Det er sådan et store træk, det vi laver her. Det er godt. Hvordan vil du beskrive, hvordan mænds sædkvalitet ser ud nu, og kan du fortælle os lidt om, hvordan den har udviklet sig i de sidste par år? Ja, der har jo været over de sidste 50 år, har der været undersøgelser, hvor man har løbende fulgt mænd, og der kan man altså se, at sædkvaliteten falder. Der var på et tidspunkt, hvor man tænkte, nu begynder det at jævne sig ud, så den ikke falder lige så meget, men nu kan vi se, at den faktisk fortsat falder en lille smule. Og det ved vi ikke præcis, hvad skyldes. Der er en afdeling her på Rigshospitalet, afdeling for vækst og reproduktion, som laver rigtig meget forskning i sædkvalitet. Noget af det, man tror, det er sådan miljøskadende stoffer, som bare generelt findes meget mere i cremer og tøj og regntøj og sådan noget. Og det er blandt andet noget af det, der hedder PFAS, som er blandt andet sådan noget, der kan puttes i tøj. Sådan et plastmateriale, der puttes i tøj, for at man undgår, at det bliver gennemtrængeligt for vand, for eksempel. Så for eksempel sådan noget brandmandstøj kan man ikke undgå, at der stadigvæk er PFAS i, fordi det skal kunne sky ting, der kommer udefra. Men formentlig er det også andre faktorer, blandt andet sådan noget med, at hvis moren har røget i graviditeten, ved man også, at det har en betydning for udviklingen af sædcellerne og af testiklerne. Så man har ikke fundet en præcis årsag til det, men det er formentlig et sammensurium med mange årsager. Måske også kosten. Der er flere mænd, der er overvægtige i dag, og der er også flere mænd, der ryger i dag. Så en del af det her, mange årsager til det. Kan du fortælle os lidt om historien om assisteret reproduktion og det første reagensglasbarn? Ja, det første reagensglasbarn er født i 1978 i England, og hun hedder Louise Brown, og hun har selv fået 2 børn i dag, som ikke er født efter fertilitetsbehandling. Og dengang var det virkelig, virkelig svært. Der var det svært at stimulere. Nu har vi fået nogle rigtig gode lægemidler, der gør, at man kan lave flere æg i æggestokkene, sådan så man kan stimulere og tage for eksempel mellem 6 og 12 æg ud af kvinden. Det kunne man ikke rigtig dengang, så der var meget mindre succesrate, så der skulle mange flere behandlinger til. De første behandlinger, man lavede her på Rigshospitalet, lykkedes slet ikke. Men i dag har vi jo en succesrate på fertilitetsbehandling på omkring 50% bliver gravide, når vi lægger et æg tilbage. Ja, det er godt. Så hvilke initiativer kan man selv tage for at bevare ens egen frugtbarhed? Ja, altså man kan jo forsøge at undgå at få kønssygdomme, sådan noget som klamydia, som kan både skade sædlederne, men også æglederne.
Og så kan man jo leve sundt, altså spise sundt, ikke blive overvægtig, og undgå rygning, og undgå alt for meget alkohol, og så få sin nattesøvn, og leve i det hele taget relativt sundt. Så er der hos mænd, så kan man undgå hash og anaboliske steroider, for anaboliske steroider er super dårligt i forhold. Det kan godt være, at man bliver meget stærk af det, eller i hvert fald kommer til at se ud, som om man er meget stærk, men ens testikler bliver meget små, fordi kroppen tror, man har masser af testosteron, så den lukker helt ned for det mandlige produktionen af det mandlige kønshormon. Så i virkeligheden har man meget, meget lidt mandlig kønshormon, når man tager anaboliske steroider, så dannelsen af sædceller går helt i stå. Og hash er også dårligt, så i det hele taget misbrug er dårligt i forhold til sædkvalitet. Så sådan en almindelig sund livsstil. Og så har man fundet ud af, at mænd, der sidder går i meget varme bade, eller sidder på chauffører, der sidder på sæder, der er opvarmet, eller cykelrytter, har faktisk også nedsat sædkvalitet. Fordi testiklerne hænger jo ude for kroppen, fordi der er 2 grader koldere. Så når der bliver mere for varmt, så er det ikke sundt for sædkvalitet. Så nogle af de ting kan man gøre. Men hvis man har meget dårlig sædkvalitet, så er det tit noget, der er opstået så tidligt, at man ikke selv kan gøre noget. Medmindre man har et misbrug af hash eller anaboliske steroider. Ja. Tusind tak, fordi at, vi måtte interviewe dig i dag. Det var bare hyggeligt. Det var det. Yes. Det er godt. Dem vi gerne vil se flest af, det er dem, der hedder de progressive motile. Sådan en som den der, hvor den kører i sådan liv. Det er de gode, og det er dem, som kan nå hen til ægget. Og så vil der også altid være nogen, som er døde. For dem der ligger helt stille. Ja. Og de er døde, så de kan ikke noget. Men de der små lysende, det er deres hoveder. Og det er derinde, at DNA'en sidder. Ja. På den her sædprøve, er sædkvaliteten så god, eller? Ja, der er mange sædceller i den her. Normalt så tæller vi sådan 10 felter her. Men hvis det er en rigtig høj sædprøve, så tæller vi nogle gange bare sådan et enkelt lille felt. Og det vi ikke så meget kan se her, som jo også er vigtigt, det er det vi kalder for morfologien. Så det vil sige, hvordan ser de ud. Og sådan en som den her for eksempel, kan I fornemme, at den har sådan en halsterklæde på nærmest. Ja, det er ikke så godt. Det betyder, at den kvalitetsmæssigt ikke har det, hvor man kan se, hvordan ægget. Når de her 2, som vi kalder for forkerner, de er kommet. Og der er en fra kvinden og en fra mand.